Stiller os lige hen til hesten, så vi får det med. Hvis du stiller med den, hvis jeg kan det. Hvis du stiller med hesten. Vil vi godt have den på billedet? Ja, det vil vi gerne. Det går op. Som vinder af den første del fik vi altså nummer 6, Oliver. Og det var med Philip D. Bang Pedersen. Et stort tillykke. Tak for. Du var i prøveløb, inden du rigtig kunne komme i gang. Hvad er det, der kan være udfordringen med den her pony? Ja, han har fået en idé om, han bare kan stoppe. Du fik den jo flot godkendt, og dermed er det jo, det var jo lykkeligt, kan man sige, når du nu står her som vinder af sådan en finale her. Ja. Var du ikke nervøs, da I skulle ud i det her prøveløb? Jo, lidt. Hvordan gik det her løb, altså sådan form, hvordan formede det sig for jer? Det gik meget godt, synes jeg, sådan alt i alt. Og sidder man og tænker på de her små udfordringer, der kan være med hesten? Ja, rigtig meget. Det kan jeg godt. Der kom jo en galop ned i sidste sving, ligesom du havde været for rigtig god fart ind. Ja. Hvad tænkte du den? At nu må han godt kunne løbe igen. Det er over 2 år siden, den har vundet et vedløb. Hvad tror du, der gør det lige nøjagtigt blå på sådan en finaledag her? Og at jeg har fundet en ny tilgangsmåde at køre på. Og hvordan er det sådan kort beskrevet? Ja. Yeah. Er det svært? Ja. Yeah. Ja, det er også i orden. Men arbejde endelig videre. Det var rigtig flot. Skulderklap skal du have. Kæmpe tillykke. Tak skal du have. Vinder altså ret med løbet.